Yes. You mean you like how it's all? So they got the opinion. Og så er der en frisk gang blejder med rattler her. Kenny, han lever 4 uger. Og så er det godt, det kommer tilbage. Det er godt lavet at se, men han lever 12 friske. Skriv! Ja, jeg skal nok skrive. Martin! Det er en forfæstning. Så er vi oppe i 18-4. Hvordan gør jeg med det? Det er godt lavet Martin Madsen, det her. Det er stærkt spillet. Han er 8 gode. Så står det 26-8. Siger Martin Madsen, og den tredje med Københavnermester, Flemming Andreasen. Ja, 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 Kenny er den der i Danmark, der har vundet næst flest turneringer. Mange år er den, der har vundet flest, og så ligger Kenny nummer 2, og Johnny ligger nummer 3. Sådan tror jeg, det ligger i. Det er så inden for de sidste 20-25 år. Det er det hele. Onsdagsturneringen i København, den er meget stærk for sig. Den har leget Vestergaard vundet. Det er en enkelt kamp. Lasse faktisk. Ja, hun slog Lasse Danielsen på fjernet. Nu bliver du lige mindet på det igen. Ja, Sebastian Mæns bedst, det er godt arbejde. Ej, han er lidt bred. Så vi spørger på, hvad han har stillet for frem. Det er lige godt op. Og se, at han spiller ryg, det er godt lavet. Så han gør arbejde. Ja, det ved jeg jo godt, men altså, nu fik du ikke spidsen. Men du slipper godt fra dig, tror jeg. Nå, lad os se, Kenny har jo opstrækket på de fleste baner. De skal faktisk ligge ud på logoet, før han ikke gør lavet. Kenny spiller spids. Tag en røde med. Prøv at se den der. Ah, det er så ikke for en ting, han er tidligere dansk mester. Super stød. Så siger Flemming spiller langbane, Trine Rødevæg, det gør han. Og kommer den der, får i hvert fald 6, tror jeg. Nej, det er snævert på. Til 2 af Flemming for godt udbytte af den langbane rødt der. Men godt spiller rødt, var det i hvert fald. Det står nu 34-26 til Martin og Flemming her i 3. kvartfinalen. Og der er på første spot. Kenny med en lang valg. Og han har 6 ind til videre, det kan godt lide en 8 gode. Og det holder med 6. Så står det 66-44. Så er det Flemming, der kan afgøre 3. finalekamp her. Der mangles 4 gode. 4 friske. Ja, og så er det
Og Flemming gør det hernede, vi når Martin og Flemming, 70-44 og kende også et Christian. 70-44.